I skal nok sætte ham for FC Young aller forrest, tror ikke det er en god idé? Så han bliver mest våd. Det er hele midtbanen fra Hirtshals Boldklub. Vi skal lige have Jens med også. Tidtageren. Er I klar, venner? Okay. Og der bliver ringet. Så er vi i gang. Sådan. Den flyver fint, den der. Så skal I fremad, venner. Ej. Og det er ham fra FC Young, der er faktisk han, der ligger allerbagerst. Og han tager hele besætningen med. Der er dem straffespark der. Man kan stadigvæk nå at svømme derud. Ja, kom. Ja, vi skal lige passe på, at alle ikke der er sket noget. Alle er gode på hold, eller hvad? Og så er han der 1-11-29 fra Hirtshals Boldklub. Giv dem stor hånd. Godt kæmpe, venner. Vi skal lige have redningsvest på vores folk fra. De folk, der har til at sejle, hvad er det for nogen? Jamen, det er jo nogle borfolk ude fra Maersk Guardian, og det er jo kendte søfolk. Ved I godt, hvad de skal gå ind til? Ja, de skal vinde. Har du forklaret, hvordan det hænger sammen med alt det her? Ja, det skal bare give noget gas. Okay, ved de godt det? Ja. Okay. Ved I ikke det? Ja. Jo, der bliver nækket lidt. Ja, men... Nu har vi opgraderet motoren. Nu vil vi gå fra PPD's egen folk til Maersk folk, så vi forventer at få noget virkelig performance ud af det her. Og det er en Corvette-lignende båd? Det er en Corvette, det er ikke en lignende. Okay. Det er en Corvette. Jeg kan se, at den har aldrig taget vand ind. Det tegner ikke godt. Nej, det er for balancen. Okay, fint. Og det ved I alt om derovre, ikke også? Ja, der bliver nikket. 4 friske folk fra Maersk. Nå, det ser ud til, at de ikke rigtig ved, hvad de går ind til, men vi får se. Ja. I sætter jeg bare ned og holder godt i pinden her. Jamen så lad os komme afsted. Så bliver ringe. 4 friske folk fra Maersk. Øj! Ja, den er flydende. Så skal de bare vende korvetten rundt. Og de er altså vant til det, de her gutter her, siger Per. Har de prøvet det før, Per? Ja, mange gange. Okay, fint. Det ser... Yes, altså. Bare ikke lige her, de har gjort det rigtig mange gange op i Norge. Holmenkollen, der har de sådan et årligt stævne. Netop. 4 friske nordmænd. Smidt i baljen af Per. Hvad siger tiden, Jens? Det går godt. 34 sekunder. Den har før kørt hurtigt, som Corvette der. Ja, det har den. Der er modvind lige nu. Og der er meget strøm, og der er rigtig mange ting i vejen. Men de kæmper godt, de 4 friske folk fra Maersk. Og de har deres egen hæppekår med over til venstre over på bådbroen. Det er jo fint. Når er de inden aften, Jens? Ja, okay. 1-11. Og så nærmer de sig, at de slår på den nu. Ja, 1:23:77. Er du frisk med det, Peter? Ja, det er jo flot. Det er en forbedring på en formiddag i forhold til sidste år. Okay. Tak skal du have, og tak til folkene fra Maersk. Og Astal Hover, de tager deres egen tv-hold med. Så de skal lige interviewe, så vi trækker os lidt tilbage. Vi giver lige... de har solgt rettighederne til TV2 Nord, kan jeg se.
protest mod Astel Håg, og de bruger noget, jeg ved ikke, hvad det er for noget, Per. De officielle regler siger, at man kun må bruge majsolie, og nu viser det sig, at grøngas, det kommer ind og kom før også. Hvorfor bruger I det der? Det er forbudt? Nej, det er egne produkter. Den der meget lyserøde specielle båd der, hvor I får den fra? Vi har selv haft nogle gode bådbyggere, som har hjulpet os nu. Jeg vil ikke sige navnet, hvem det er, men det kan I nok se, når den kommer i vandet. Men ellers har vi selv lavet formen, og ellers har vi haft nogle gode kollegaer til Indus. Så uanset på test, så sejler I? Ja. Og I kan vinde med den båd der. Den ligner lidt den der cold side. Ja, det er nok lige det kollegaer, jeg hentyder til. Godt nok. Og Per, han den der protest, den tager vi lige til efterretning. Og jeg kan se, at de også... Sådan. Sådan vil jeg være klar. Det vil stå. Ja, det vil. Og så skal vi lige frem til... vi skal lige have fat i Jens. Hvor har vi ham hen? Han er der. Okay. Så bliver der ringet med klokken lige om øjeblik. Så er tiden gået. Og det har vi den livsrøde gris fra Astel Håg. Ej, det ser godt ud. Ja, bare sejl baglen, det er lige mig, bare den kommer derud. Den sejlende gris fra Astel Hågård. Sådan, ja. Så er det fremad. 19 sekunder er det gået. I har mulighed for et eller andet. De tager lige en æresrunde. Det er også fint nok. Det er altid godt at starte med en æresrunde. Øren, de er for store. Så prøver vi igen. Det er sgu ikke vant. De er ikke vant, de var ved korn. 42, 43 siger den. Forkert olie, det kan kun være det. Det er i hvert fald ikke medarbejdere. Så er de der. Lad os se. Sådan det bliver stået. 54 sekunder, det er meget godt. Vi må gøre vores protest gældende. Og Per ligger stadigvæk på test. Godt gået til Astel Hågård. Meget fin gris. Og apropos gris, så husk, man kan købe heroppe i teltet. De Hirtshals Boldklub, der sælger pattegris. Og husk, man kan gå ned og kigge her bag Ryttegården. Gå ned og kigge de her meget specielle både, der ligger her. Blandt andet den lysrøde gris, det er rigtig flot. Men Der har vi kulsejl på 33,65. Så har vi Hirtshals Elmotorservice på 41,13. Og så har vi Torp Tungfrejen på 46,63. Næste båd, vi skal have vandet, det er Vestkajns Maskinværk. Det giver bare fuld gas. Kaptajnen er selv med? Det er jeg. Nej. Fortæl lige om jeres båd. Jamen, det er sådan et vinterprojekt. Vi har haft det her i vinter og lavet en masse aluminiumsarbejde på den, så det regner vi med. Det er bare top. Har I smugtrænet lidt hernede i havnen? Lidt. Hvordan gik det? Det gik top. Det gik top, okay. Og det er tynden derude? Yep. Og rekorden er 33? Den slår I? Det gør vi. Godt. Giv en hånd til maskinværkstedet. Vestkajns Maskinværksted. Amigo 2 hedder båden. Der er Hirtshals mest velklædte kaptajn i spidsen. Kaptajnen sidder selvfølgelig forrest med sko og det hele på. Er vi klar?